Det er tid til ugens fidus, og ja, mine gæster har fundet en kamp, og jeg har også en fidus med til jer. Så lad os begynde over ved dig, Per. Jeg tror, vi er i Tyskland. Du tror, vi er i Tyskland? Du plejer at kigge den vej. Fuldstændig korrekt. Hvad er oddset på det? Ikke højt. Hvor skal vi så hen? Vi skal hen til Ruhrdistriktet, til Gelsenkirchen Arena auf Schalke. Fredag aften, der kommer 05 fra Mainz, Mainz 05, på besøg hos Schalke 04. Og når Mainz er på besøg hos Schalke, så er de som regel nogle meget, meget velopdragende gæster, fordi de efterlader næsten altid de tre point. Schalke har vundet 4 ud af de sidste 5 opgør på Arena auf Schalke. De vandt 2-0 i sidste weekend i Berlin. En god sejr, hører med til historien, at Hertha fik en mand smidt ud. Men det virker som om, at Domenico Tedesco, Schalkes nye træner, har fået gang i et eller andet projekt. Mainz, de var ganske effektive, da de slog HSV 3-2 i sidste weekend, men det var på hjemmebane, og der var de også lille bitte spil. Og det var HSV. Og hvis man kigger yderligere på statistikken, så kan man se, at de sidste 10 indbyrdes opgør. Overall 6 sejre til Schalke, 2 uafgjort og 2 Mainz-sejre. Så Schalke 04, de har altså krammet på Mainz, når det er på hjemmebane. Så jeg satser lidt på, at de gør, som de plejer den her fredag aften, og tager en sejr. Et ettal er 1,84 værd, det synes jeg er værd at skyde efter. Så tysk i det første. Så gætter jeg, vi gætter på, at vi skal til Italien nu. Ja, det er også lavt på. men også til gengæld højt på den kamp, jeg har valgt. Sampdoria Crotone. Jeg hælder også til hjemmesejr her. Men jeg tror, at gæsterne fra Crotone, de kommer på tavlen. De har scoret i deres seneste 4 ligakampe i træk. Og har senest scoret mod både Atalanta og Spal. Ganske vist, Sampdoria er et stærkt hjemmehold, ubesejret på hjemmebane. Men de har altså kun holdt 1 clean sheet i de seneste 12 hjemmekampe. Så når hjemmesejren giver med mål til udholdet, vel at mærke, giver 3,45, så hopper jeg på den. Ja. Så hopper jeg en tur til Spanien, til Barcelona. Vi så en relativt komfortabel sejr, trods de var 10 mand det meste af kampen forleden dag i Champions League. Nu kommer Malaga på besøg. Malaga har endnu ikke formået at få point på udebane, end sige score et mål på udebane i weekend. De kommer ikke fra Camp Nou med et mål. Så jeg spiller, at hjemmeholdet vinder, uden at indkassere mål. Det ligner 3 sikre point og en meget stille rulledag på kontoret for Messi og kompagni.